Selma, kan du lige blive 2 sekunder? Jeg er din lærer. Du er min elev. Vi må ikke skrive til hinanden på den måde. Punktum. Shot på det! Fake idé, Selma, det får du. Og hvor gammel er du hvis du spørger? 21. Pia, har I set vores nye musiklærer? Han er så sådan set ret lækker. Er du okay ind i Selma? Ja. Det er da ikke så tit, man er 21 og går hen og gærer det. Så det er jo lige sådan, tror du, der var om det her imponerer læreren? Hvad fanden snakker du om? Vil du ikke med på toilettet og give sådan en lille hyggehånd? Det er da så ulovligt. Det skulle da ikke ulovligt, så det ikke er 18, mand. Nej. Ærligt, det er så no-go, som det ikke være. Kan man dø af hjertesår? Og kan man dræbe uden at have det sjovt? Jeg får nok svar på det i morgen. Så står vi pludselig her i din lejlighed. Ja, så står vi lige her i min lejlighed. Men nu er jeg bare ude for Han må være rigtig dygtig, ham Johan. Johan? Ham som selv med lægger og leger med på sofaen.